Vi har en føljeton på det her program. Vores dejlige unge mand Christian er i gang sammen med den lille Aksel til at simpelthen at prøve at pitche deres nye program. Hey, I to. Må Aksel ikke lige pitche ganske kort en idé for jer til et tv-program? Jeg har et problem, og det er, at jeg skal give nogle interviews til nogle eksterne journalister, der står og venter. Så jeg bliver næsten nødt til at gå, men der vil være alle mulige andre. Vi leder også mest efter en fra Ramachan. Ja, det kan jeg godt forstå. Du skal ikke ned i den der. Ja, vi har et koncept til et tv-program for børn. Så vi har prøvet at få en aftale med chefen for Ramachan. Er det Kirstine? Ja. Nå. Jeg kan ringe. Eller kan du lige ringe der? Har du noget til? Kan du lige så måske spille med Christian? Vil du have det af? Ja, jeg vil gerne have det. Jamen, prøv at holde det på, fordi nu er vi næsten hende der, chefen der. Hey, kan du lige? Ej, hvad er det? Det er en dræbe tusse. Det er en dræbe tusse. Det er en dræbe tusse. Lad mig lige tage mig en lille... Skal du have en lur? Det er en lur nu. Nu skal du være klar. Nu skal du pitche. Nu skal du fremlægge ideen for chefen. Jeg kommer lige op på maven, og så... House terrorist of Vestas victim. Mr. Wong. Yes. Mr. Wong. No. This is facts. Definitely no. Cancel that. Send two copies to Mike. Hej. Hej. Hvad hedder du? Jeg hedder Christine. Det er Aksel. Hej, Aksel. Hej. Det, der skal ske, ikke, det er, at Aksel han vil gerne pitche vores idé til noget tv for dig. Ja. 1, 2, 3, nu. Jeg vil gerne lave en film, som hedder Dræber tusse fra Stejletonet. Så sidder jeg nede i kagen med øje på, så vi støder på nogen, så hopper op og skammer. Prøv, det er godt tænkt, Aksel. Det er rigtig godt tænkt. Og jeg er jo også med til at lave det her tv, så når du køber konceptet, så følger jeg med, men jeg skubber bare kagen, tror jeg. Ja, du er kageskubberen. Og Aksel, hvorfor skal Dræber tusse være nede i en kage? Det synes jeg er ret. Det er originalt. Det er godt set. Det er ikke hver dag, man ser en dræbertus i en kage, vel? Nej, men det var på grund af, at så kan det blive ret forskelligt. Fordi så hopper jeg jo op i noget. Ja. Du laver en papkassedomme til mig. Altså, du mener, at vi går ud, og så laver vi et afsnit, og så kommer vi tilbage og viser det til dig, og så kan du vurdere, om du vil købe eller ikke? Ja. Det kan vi godt lave, Aksel. Prøv, jeg har kamera. Mig til at se. Hey, jeg tænkte på... Det er fedt. Ja. Mange tak, fordi at du lige gad at snakke med os. Jamen, nu går vi ud og laver det her tv. Jeg mødte 50 mennesker, der sagde, at jeg måtte komme, for der var en dræbersnegl og en lagkage, og jeg ved ikke hvad. Ja. Så det, jeg glæder mig til at se, hvad det var. Tusse, mener du? Ja. Ingen er blevet kold. Ja. Hjernedød. Hjernedød? Det er meget mærkeligt. Bare skriv under. Ja, hvad siger du? Bare skriv under på. Ja, og nu skal vi se noget, der er fuldstændig og helt normalt.